og velkommen til den første intro-video til WinDigipet. WinDigipet, hvad er det? Ja, det er et stykke PC-software, som man bruger til at styre sin digitale modeljernbane med. Der er mange, der i dag har digitalt styrede modeljernbaner, og mange af dem de kunne godt tænke sig at prøve at styre den via en PC. Jeg har arbejdet med digital styring af modeljernbaner siden 2008-9 stykker, tror jeg. Og der har jeg så brugt WinDigipet-programmet, og det har jeg været vældig glad for. Og derfor vil jeg så gerne prøve at give de her erfaringer, som jeg har gjort mig gennem tiderne, videre til jer, så det forhåbentlig bliver lettere for jer at komme i gang. Jeg synes specielt i starten, det var lidt svært at komme i gang med programmet, fordi det kan utrolig meget, og man kan komme i gang på utrolig mange måder. Så hvilken en er den rigtige måde at komme i gang på? Det viser jeg så, at min måde at komme i gang på, så kan I vælge den, eller I kan også prøve en af de andre, hvis I har lyst til det. Jeg bruger et gratis udgave af programmet, så kan man downloade det op fra hjemmesiden. Det viser jeg her senere i videoen, hvordan det gøres. Og så kan I jo så overveje, om I vil købe betalingsudgaven senere. Jeg er ikke sponsoreret af nogen. Det her det er udelukkende på eget initiativ at lave det her. Så god fornøjelse. Jeg forudsætter, at du allerede har en eller anden form for digital modelbane. Her har jeg for eksempel en CS2, og vi kan se, at jeg står og skifter lidt på signalerne. Og sporskifterne, de fungerer også. Kan vi gå over og prøve at køre et lokomotiv. Der er der lyd på. WinDigipet understøtter mange forskellige typer af centraler. Jeg tror faktisk alle de mest almindelige centraler derude findes. 30-40 stykker, vil jeg tro. Så din er nok også ved blandt. Som demoanlæg til de her introvideoer bruger vi det her lille mærkning testanlæg bygget op med C-skinner. Der er 6 sporskifter og 6 signaler samt 4 lokomotiver. Lige hvad WinDigipet demoudgaven kan klare. De fleste modelbaner, der i dag ikke bruger nogen form for PC-styring, de har heller ikke de såkaldte tilbagemeldinger. Hvad er en tilbagemelding så? En tilbagemelding den bruges til at melde, om der findes et tog på et spor, eller der ikke findes et tog. Det er i sagens natur nødvendigt for WinDigipet at vide, hvor der er tog og hvor der er fri bane. Vi opdeler banen i en række blokke, og for hver blok tjekkes, om den er optaget eller ej. På demoanlægget er der 14 blokke. Her ses eksempelvis blok 1, og her har vi blok 2. Ovenover kan vi se blok 3. På demoanlægget bruger vi C-skinner. Det er let at lave tilbagemeldinger med dem. Vi har jo de to skinnestrenge. Vi bruger så den ene til tilbagemelding, og den anden til minus. Midterlederen den rører vi ikke ved. Vi prøver nu lige at tjekke om forbindelsen, og vi kan se, at der er forbindelse nu mellem de to skinnestrenge. Den skal vi altså have afbrudt. Det gøres ved at skære den her lille bro over, der er mellem de to skinner, ind i hver side. Den kan enten klippes over, eller også kan den skæres over. Jeg faktisk må ellers skære den over. Sådan. Og i den anden side skal vi også skæres over. Så, det lige er skåret. Så skal vi have tjekket, om forbindelsen nu er røget. Det er den. Vi kan se, at nu er der ikke nogen forbindelse mellem de to skinnestrenge mere. Jeg viser her, hvordan vi laver to blokke. Meget små blokke. Der er kun to skinner af hver, for demoens skyld. Se, fint. Der er ikke nogen forbindelse mellem de to skinner der. Og den anden blok. I den anden blok, der sætter vi en isolator, således at de to tilbagemeldingsskinner bliver afbrudt der ved isolatoren. Og det vi så har, vi kan se, at vi løjer en ledning fast på tilbagemeldingsskinnen. Det har vi gjort på den ene blok, det gør vi så på den anden blok også. Så løjer vi lige en ledning i den første blok.
Sådan. Så er vores to små blokke klar. Vi skal lige måle, om de er i orden. Fint, der er ingen forbindelse. Her er der ikke nogen forbindelse mellem de to blokke. Her er der forbindelse, det er jo minus. Der skal være forbindelse. Og det er to forskellige blokke, der må ikke være forbindelse. Så det er alt i orden. De to ledninger her, de sendes over til tilbagemeldingsboksen. Her er en lille principskitse med tre blokke. Vi har tilbagemeldingsskinnen, der har en forbindelse på hver af dem ned til boksen, og boksen den er forbundet over til centralen. Tilbagemeldinger kan som sagt laves på rigtig mange måder. Starter man en helt ny bane, eller skal det eftermonteres? Find ud af, hvad der passer til dig, og søg eventuelt råd og vejledning. Vi skal nu installere WinDigibet 2021 demo-versionen. Gå ind på den viste adresse, gå ned til version 2021 og gå over og klik på download-ikonen. Og herefter installeres den på helt normal måde. WinDigibet er nu blevet installeret. Der er kommet en ikon på skrivebordet, som vi klikker på. Programmet startes op. Sådan. Det første vi gør, det er, at vi ændrer sproget fra tysk til dansk. Klikker på Dannebrog. Den genstarter lige hurtigt. Sådan. Vi kan se, at det er faktisk ikke alle tekster, der endnu er blevet opdateret til dansk. Det bliver de, der kommer en opdatering, har de lovet. Nu går vi over til at administrere projekter. Vi opretter et nyt projekt, som vi jo kan kalde et eller andet valgfrit. For eksempel WinDigibet nummer 1. Og en lille beskrivelse. Sådan. Og vi ser, at det er det blevet det aktive projekt. Der er altid kun et projekt, der er aktivt. Vi går hen og åbner projektet. Sådan. Så er det åbnet, og vi ser, at der er to demolokomotiver. Vi skal nu forbinde vores centrale CS2 med PC'en, hvor WinDigibet ligger på. Centralen er forbundet med et netværkskabel op til routeren, og PC'en er forbundet til routeren via Wi-Fi. De kan altså nu se hinanden. På CS2'en går vi ind og kigger på, hvad IP-adressen er, og noterer os den. Så er vi tilbage i WinDigibet. Vi vælger systemindstillinger. Og vi vælger det første digitalsystem. Vi kan se, at der er rigtig mange at vælge imellem. Vi bladrer ned til Märklin. Der var den. Vi vælger en CS2. Så angiver vi den IP-adresse, vi aflæste før. Og det er TCP-protokol. Sådan. Så er der en lille wizard-ikon, vi klikker på. Der fortæller vi, hvordan PC'en og CS2'en er forbundet til routeren. Vi angiver IP-adressen igen. Så tester vi forbindelsen. Og den er OK. Vi gemmer og lukker. Herefter vil den lige genstarte. Så er den genstartet. Vi kan gå op og tjekke forbindelsen. Og vi ser, at den er forbundet til vores CS2. Så det er alt i orden. Vi skal nu i gang med at oprette lokomotiver og vogne i WinDigibet. I CS2 der har vi to diesellokomotiver, to skinnebusser og to vogne med digitalt lys. I WinDigibet der har vi to demolokomotiver. I demoudgaven af WinDigibet der må vi højst have fire lokomotiver. Så planen er først oprette de to diesellokomotiver, dernæst slette de to demolokomotiver fra WinDigibet, oprette de to skinnebusser og til sidst oprette de to vogne. Vi vælger materielassistenten, så vælger vi punktet overfør fra CS2.
Vi siger, at det skal være et nyt lokomotiv, og vi vælger vores diesellokomotiv V200. Trykker på næste. Og så er det oprettet. Billederne de kommer ikke med over, så der går vi ind og finder et passende billede. Der var et. Overfører det. Så retter vi lidt til i epoker og type og så videre. Længden og andre ting, det venter vi med til senere. Det er meget fint. Vi lukker den, gemmer. Så er det næste diesellokomotiv, det er på fuldstændig samme måde. Så det gør vi meget hurtigt. Sådan, så det er overstået. Så skal vi gå ind og slette de to demolokomotiver. Dem finder vi frem. Trykker på slette markeringen. Og vækker de. Det næste er på fuldstændig samme måde. Vognene bliver også oprettet på helt samme måde og skinnebusserne. Så vi ender nu med, at vi har 4 lokomotiver og 2 vogne. Og nu kan vi gå ind og teste dem, at de er helt i orden. Som I kan se, så fungerer det fint. Der er fin kontrol fra Windigipet og ud til banen. Så er det ved at være slut med denne første video. Glæd jer til introvideo nummer 2. Der skal vi blandt andet se på indmåling af lokomotiver, sporplaner og togveje. Og i nummer 3, der er planen at se på automatik og profiler. Tak for denne gang.